Det her er en historie om noget, der skete for rigtig mange år siden, men som stadig betyder noget i dag. Det er historien om Jesus. En historie om kærlighed, om svære dage og om håb. På bare nogle få dage skete der noget, som ændrede alting. Det var aften i Jerusalem, og Jesus sad sammen med sine venner for at spise. De havde spist sammen mange gange før, men denne aften føles helt anderledes. Jesus vidste, at det var sidste gang, de skulle sidde sådan sammen. Jeg har virkelig glædet mig til at være sammen med jer i aften. Så tog Jesus noget brød i hænderne. Det her er min krop, som gives for jer. Når I gør det her, så husk på mig. Og bagefter tog han koppen. Det her er mit blod, som bliver givet for jer. Det betyder en ny begyndelse mellem Gud og mennesker. Det er det, vi kalder nadveren. En måde at huske Jesus på, og hvor meget han elsker os. Men så gjorde Jesus noget, som virkelig overraskede dem. Han rejste sig, tog et viskestykke og begyndte at vaske deres fødder. Jesus, hvorfor gør du det? Det skal du ikke. Hvis jeg ikke gør det, så kan du ikke være en del af det, jeg gør. Okay, så vask det hele. Peter forstod ikke helt, men stolede på Jesus. Jesus viste dem noget vigtigt. Selvom han var deres leder, så valgte han at hjælpe og tjene dem. Jeg har vist jer, hvordan man gør. I skal elske hinanden, ligesom jeg elsker jer. Senere den nat gik Jesus og hans venner ud i mørket. De gik hen til en have, der hed Getsemane. Der stoppede Jesus. Bliv her og vær vågne sammen med mig. Jesus gik lidt væk fra de andre og begyndte at bede. Han vidste, at noget svært var på vej. Far, lad ikke min vilje ske, men din. Han ønskede egentlig, at det svære kunne gå væk, men han valgte at stole på Gud. Pludselig blev der larm i mørket. Man kunne se lys fra fakler. Man kunne høre mange mennesker komme tættere på. Soldater kom ind i haven. De var kommet for at tage Jesus. Jesus løb ikke væk. Han gemte sig ikke. Han gik selv hen til dem. Det er mig. Og sådan blev Jesus taget til fange. Hans venner blev bange og løb væk. Jesus blev ført hen til den romerske leder, Pontius Pilatus. Pilatus kunne ikke finde noget, Jesus havde gjort forkert, men folk råbte højt. Korsfæst ham! Til sidst gav Pilatus efter. Jesus blev dømt til at dø. Jesus måtte selv bære sit kors gennem byen. Han var træt, og det gjorde ondt, men han gik videre. Folk stod og så på. Nogen drillede og grinede. Andre var kede af det. Til sidst kom de op på en bakke, der hed Golgata. Jesus blev lagt på korset og gjort fast til det. Korset blev rejst, så alle kunne se det. Far, tilgiv dem. Korset var dengang en straf, men det Jesus gjorde, ændrede det. Han tog alt det forkerte. Alt det vi mennesker gør forkert. Og han tog straffen for os. Så vi kan blive tilgivet. Så vi kan få fred. Så vi kan være tæt på Gud. Og så døde Jesus. Det blev mørkt. Og alt føles stille. Men 3 dage senere skete der noget helt vildt. Tidligt søndag morgen gik Maria hen til graven, der hvor Jesus var blevet lagt. Graven var inde i en klippe, og foran åbningen lå der en stor sten. Men da hun kom frem, kunne hun se, at stenen var blevet rullet væk. Maria stoppede op og kiggede. Hvad? Den er tom? Hun bøjede sig ned og kiggede ind i graven. Den var helt tom. Hun forstod det ikke. Hvor var Jesus blevet af? Så vendte hun sig om. Maria? Det var ham. Jesus levede. Han var opstået. Det, der lignede slutningen, var faktisk begyndelsen. Døden vandt ikke. Kærligheden vandt. Påsken handler om håb, om kærlighed og om en Gud, der aldrig giver op. Jeg er mere alle dage. Og det er han stadig i dag.